chefmarshal Mohammed Hussein Tantawi, der står i spidsen for Egyptens ledende militærråd, har sendt helikoptere til Port Said for at hente udeholdet Al-Ali og nogle af dets tilhængere, oplyser militære kilder. Miljøminister Ida Auken tøver med at forbyde sprøjtemidlet Bentazon. Før valget lovede en samlet opposition ellers, at Bentazon skulle forbydes. Bentazon er de seneste 20 år fundet i over 300 vandboringer, og i 54 af dem fandtes sprøjtemidlet over grænseværdien. Alligevel vil Ida Auken nu kun forbyde Bentazon, hvis det kan dokumenteres, at det er nutidens årlige forbrug på 40.000 kilo koncentreret Bentazon, der ender i drikkevandet. Miljøministeriet risikerer nemlig, at producenten, verdens førende kemikoncern BASF, igennem EU vil anlægge en retssag mod Danmark for at holde et godkendt stof ude af det danske marked. Så derfor vil Ida Auken ikke umiddelbart gå ud og gøre, som regeringspartierne lovede før valget. Der var de meget høj grad. Der skal lige have fat i Ida Auken, hun er her. Det, der er allervigtigst, det er, at vi kan få et forbud, der faktisk kommer til at virke, og som vi kan beholde. Og det vil sige, at vi skal have ret god dokumentation. Og det er jo derfor, at vi skal sikre, at vi kan vores argumenter holde vand, når jeg skal stille op over for EU-kommissionen og sige, nu har vi altså forbudt det her stof, eller det her stof. Enhedslisten er meget utilfreds med, at regeringspartierne nu, som de siger, løber fra de lovede før valget. Per Clausen fra Enhedslisten siger, at han ikke kan se, hvorfor man ikke skal tage det i EU. Det er lige så godt at gøre det nu, som man siger, at der kommer ud af det.